Langen og Otto motor. Europas ældste eksplosionsmotor overhovedet fra 1868. Forløber for 4-taktsmotoren. Det er sådan en kanon på højkant motor, der ikke trækker på skuddet op, men på vakuum og tyngdekraft ned. Se stemplet eller den der tandstang, der går ned. Et klenodium, den er blandt verdens 5-10 ældste motorer overhovedet. Cirka 1 hestekraft. En finurlig tændingsmekanisme med et forkammer af gas, der antænder kanonen med meget få intervaller. Jeg ved ikke, om det er noget med en 5-10 omdrejninger i minuttet. Den er restaureret her på motorsamlingen. Langen og Otto var jo dem, der opfandt den moderne 4-taktsmotor, som har revolutioneret verden. Og det motorprincip, der også bruges i biler. Støbejerns konstruktion med tandhjul, der er håndlavet. Man regulerer hastighederne ved at skrue op og ned for udstødningen. Håndlavet tandhjul her. Skyder den op. Det går der altså lang tid inden næste stempelslag, men det er som sagt på vejen ned, at den rent faktisk arbejder, hvor den trækker det store svinghjul herovre. 1868, en af de aller første forsøg på at lave en eksplosionsmotor, hvor dampmaskinerne inden der har været det dominerende princip. Man dengang slet ikke var sikker på, at sådan en eksplosionsmotor var noget, der kunne bære noget som helst. Såkaldt internal combustion engine, altså intern eksplosionsmotor i modsætning til dieselmotoren eller til dampmaskinen. Hvor stemplet egentlig bare blev brugt til at tage kraften ud af højtryksdamp, men hvor der ikke skete nogen forbrænding i stempel og cylinder. Europas ældste forbrændingsmotor, solgt af Deutz i 1878 til Richard Schlichtler i Düsseldorf efter 10 år som formodentlig eksperimental motor hos Otto og Langen. Og så bagefter i 1877 patenterede de den nye 4-taktsmotor, og den gamle konstruktion blev udfaset. Historisk genod jeg her på motormaskinesamlingen i Djursland på Djursland.